Ja, vi snakker med Tatjana Bennesen. Vi har lige mødt Ringkøbing. Hvad vil du sige til den her kamp? Jeg synes, både Ringkøbing og os, vi formår at skabe en intens og spændende kamp i en fed, fed kulisse herovre. At Ringkøbing trækker det sidste strå, det er jo selvfølgelig meget skuffende. Ja, lige præcis. Det ender 23-20. Hvad er det, der gør, vi ikke lige præcis her til sidst følger med? Jeg tror, det er et udslag af, at vi brænder for meget. Sådan som jeg ser det, der brænder vi for meget. Deres målmand vælger at stå fuldstændig outstanding i dag. Det var en slivskam i dag. Og det gør vi en fordel mål, vi mangler, fordi vi er fuldstændig styr på, hvad Ringkøbing lever i den her. Så. Ja. Og trods alt, at det desværre blev nederlag her, hvad kan vi så tage med videre til næste kamp? Jamen, jeg synes, vi går frem med æren i behold. Altså, vi kommer over, at det er Ringkøbing på hjemmebane. Det skal være svært. Ringkøbing er et rigtig, rigtig godt hold. Og skal også ligge i top 3, så vi kommer herfra med æren i behold. Vi fighter, og vi har mod til at gå ind i nærkampen med dem, og det lover godt for den næste kamp. Ja, jeg vil sige mange tak. Ja,